Det er ikke altid, man har dommerne med. Giv lige fronten for Emma en kæmpe hånd! Hvilken finale! Fed finale, mand. Fed finale. Tak for det kunne lige så godt have været dem, der havde stået med pokalen. Ja, så er der sgu nissen og lagt sig nede. Det er fantastisk, mand. Yes. Nora. Fronten for Emma! Giv dem lige en hånd! Nummer 2, Nemo Cup 2013. Og så er der kun vinderne tilbage. Og det blev FC Tjalfe. Giv lige FC Tjalfe en kæmpe hånd. Og det er altså hans hund, hold er opkaldt efter. Og det er FC Tjalfe. Vinder af Nemo Cup 2013, FC